Hej, jeg hedder Christian. Jeg er en del af det danske kettinglandshold. Jeg var med til at vinde OL-guld i marts måned i år. Altså, vi sidder og bider negle og ryster. Der er ikke nogen af os, der får spist noget. Jeg bliver nødt til at drikke sugerør, eller en colaflaske med sugerør, fordi jeg er bange for at smadre tænderne med glasflasken, fordi så meget ryster vi. Altså, det er nerver, det er helt ude på tøjet. Og da vi så bliver råbt op som vinder, jamen, det er bare helt vildt. Altså. The National Gaming Team of Denmark! Ja, vi brugte faktisk alle timen i gråd og smutte op til scenen. Vi havde et flag, som knækkede, når den fløj i hovedet på en af dommerne. Altså, det var bare begejstring og glæde. Det var helt vildt, at vi gik ned og gjorde det. Altså, det er noget af det bedste, man kan opleve, når man elsker sit fag. Grunden til, at jeg søgte ind på cateringlandsholdet, det var fordi, jeg gik væk fra restaurationsbranchen over i kantinebranchen, og så skulle der stadig være det der kick fra, når man kører et bongryg i en restaurant. Jeg har lært rigtig mange ting. Jeg har lært at lave en hel masse andet forskelligt mad, strukturere mig på mange andre måder, gået mere ind i økologien, fordi det vil jeg rigtig gerne gå frem på landsholdet, så jeg siger, at økologi det er vejen frem. Grunden til, at det er vigtigt, er et godt hold. Er, at jo bedre hold man har, jo bedre arbejder man sammen i stressede situationer og pressede situationer, og man kan hjælpe hinanden. Så vi har gået og sagt holdet, det er nærmest vores anden familie, fordi vi har brugt så mange timer sammen. Hvis I bliver en del af cateringlandsholdet, så skal I glæde jer til vores holdånd på holdet. Når vi har været ude at træne, så tager vi til Odense og overnatter, og så hygger vi os der og spiser noget god mad. Og så er det op igen næste morgen og ind og giver gas, arbejde mod et fælles mål. Forhåbentlig skal vi alle sammen have vundet en guldmedalje til VM i 2022.